Januar, december, november, 23-årige Signe Haldorsen har været indkaldt til utallige undersøgelser, fordi hun har lidelsen irritabel tyktarm. Det var frustrerende for Signe at gå til lægen, fordi hun altid fik at vide, at hun var rask. Jeg har det jo ikke godt. Du kan jo se på mig, at jeg ikke er sund og rask-agtig. Jamen, så siger hun bare til mig, jamen, det må bare være noget irritabel tyktarm, og det må du leve med. Det kan man ikke gøre noget ved. En anden, der lider i irritabel tyktarm, er 31-årig Pasquale Palladino. Der gik lang tid, før han fik stillet diagnosen, og han tog derfor sagen i egen hånd. Jeg har forsøgt nogle andre behandlingsmetoder, da sygehusvæsenet ikke rigtig kunne give mig svar på, hvad det var, jeg fejlede. Blandt andet har jeg prøvet at få taget en test mod Candida. Jeg har været til hypnotisør. Jeg har været på diverse forskellige diæter for at prøve at se, om det var noget, der hjalp. Blandt andet alkaline diæt og undlade stivelse og undlade det ene og det andet og det tredje. Ingenting fandt jeg, der virkede. Det er meget individuelt, hvilke symptomer folk kommer med, når de har irritabel tyktarm. Det kan være alt fra udspildethed, oppustethed, følelsen af luft i maven, vekslende afføring, diarré, forstoppelse. Og det kan være hele tiden, hver dag, eller det kan være i perioder, i mere eller mindre grad. Altså, jeg tror, alle har prøvet at have ondt i maven. Men hvis I forestiller jer sådan en konstant ubehag i maven, sådan, det giver også bare ubehag i resten af kroppen. Og det er bare sådan, det kan bare være helt vildt ubehageligt. Også selvom man ikke har deciderede influenza-symptomer osv., så kan man bare næsten ikke lave noget. Og sådan, jeg kan have helt kramper i maven nogle gange. Altså, også selvom jeg har det godt nok lige nu, så kan jeg godt få sådan, hvis jeg har spist et eller andet, så får jeg bare helt vildt krampe sådan en halv time. Og bare bliver nødt til at ligge på langs og sådan. Altså, man kan have rigtig lange perioder, hvor man har det helt fint. Og så lige pludselig, så kommer det bare tilbage. Og man kan ikke sige, hvad det er, der gør det. Det er bare sådan, fra den ene dag til den anden, så kan jeg få det igen. Op mod 1 million danskere lever med irritabel tyktarm. Sygdommen er ikke farlig, men kan nedsætte livskvaliteten betydeligt. Man ved ikke, hvad sygdommen skyldes, men man har flere bud på mulige årsager. Det, man tror, der kan være med til at udløse en irritabel tyktarm, eller i hvert fald øge risikoen for, at man får det, det er, hvis man har haft en eller anden maveinfektion. For eksempel, hvis man har været ude at rejse, og man har fået en eller anden bakterie ned i tarmen. Sådan noget som stress, en hektisk livsstil, angst, har man faktisk også set, har været forbundet med en øget risiko for at udvikle irritabel tyktarm. Men en decideret udløsende faktor har man ikke fundet endnu. Det, der så sker, det er, at folk med irritabel tyktarm, de har rigtig svært ved at nedbryde og optage de her specifikke typer af kulhydrater i tyndtarmen, hvor det normalt bliver optaget og kommer ud i cellerne. Måden, vi hjælper folk med irritabel tyktarm, det er ved at introducere dem for low FODMAP diet. Og det er, fordi det er den eneste måde, behandlingsmåde, vi kender til lige nu, til at lindre folks symptomer i forbindelse med irritabel tyktarm. Low FODMAP er en diæt med fokus på at minimere særlige kulhydrater. Det er en udelukkelsesdiæt, hvor man spiser en lille portion af visse fødevarer og prøver at finde ud af, hvad man kan tåle. Diæten hjælper ifølge flere undersøgelser 3 ud af 4 med irritabel tyktarm. Den hjalp ikke Signe, men Pasquale mærkede hurtigt en positiv forandring. Der gik 1 eller 2 dage, så havde jeg allerede begyndt at spise efter det her, og været nede og købe bøger, og jeg havde prøvet sådan at sætte mig godt ind i det. Nu har jeg en række ting, som jeg skal undlade, og det ved jeg helt præcis, hvad er. Og gør jeg det, så kan jeg holde mig stort set symptomfri. Det har selvfølgelig været svært at ændre min spisevane til at starte med, fordi spise vaner, det er noget, simpelthen, der ligger ret indgroet i os, og også især fordi mad jo er en meget central del af vores kultur.